Der er ikke noget trylleri i Scania Driver Coaching. Selvom de 600 danske lastvognschauffører, der er med i ordningen, sparer brændstof for over 20 millioner kroner hvert år. Det svarer til næsten 3.000 kroner per lastbil hver måned. Og det handler om at køre pænt og tænke lidt fremad. Og det er faktisk det at køre pænt og tænke frem, sammen med lidt præcise analyser, som er essensen, når den enkelte chauffør en gang om måneden bliver ringet op af en driver coach. Goddag, Søren. Goddag, Erling. Hvordan står det til? Jamen det vi gerne vil opnå, det er jo, at vores kunder sparer noget brændstof, og vi får nedsat belastningen på miljøet for de store lastbiler. Driver coaching tager udgangspunkt i, at alle Scania Ecolution lastbiler har en kørecomputer, der holder øje med motoren og kørselen. Og hver tiende minut bliver data sendt til Scania til analyse. Dataene bliver brugt til at holde øje med, hvor meget belastning motor og mekanik har været udsat for, så lastbilen ikke bliver kaldt unødigt til service. Men dataene fortæller også meget om de enkelte chaufførers kørsel. Altså Scania har jo en stor testafdeling, hvor de ligger og tester, hvordan bilerne skal køres, og det er den viden, vi prøver at overføre til chaufførerne. Når en chauffør kommer med i Scania Driver Coaching, får han eller hun et et-dags introduktionskursus i fornuftig kørsel, og derefter får chaufføren en månedlig telefonisk coaching-session og en månedlig rapport. Der er lavet masser af undersøgelser på, at kursuseffekten af det aftager efter ganske få måneder, fordi man ikke bliver holdt op på den nye køremåde. Så det månedlige opkald gør faktisk, at chaufføren bliver mindet om det, han har lært på kursus, plus at han bliver faktisk dygtig til at udnytte de ting, der er i lastbilen, og få den til at køre længere på en liter brændstof. Chaufførens kørsel bedømmes på 6 punkter. Tomgang, der er spild af brændstof. Cruise control, der fjerner speederudsving. Hastighed, selv små reduktioner sparer diesel. Påløb, trille ned ad bakke. Forudseenhed, slippe speederen og trille. Kuperede veje, hvor tyngdekraften kan bruges aktivt. Kørslen bedømmes fra A til E, og det er ikke efter standarder, som Scania beslutter. Bedømmelsen sker i forhold til de data, der registreres for lignende kørsel, i lignende trafik og med lignende last. Altså, det virker rigtig godt. De har faktisk nogle ret store besparelser ude ved vores kunder, ud over brændstof og miljø, for de har også nedsat vedligeholdelsesomkostninger, plus at chaufføren har en mindre stressende hverdag, og sidst men ikke mindst, får nedsat antallet af skader. Så uanset om du tænker på miljøet, mekanikken eller pengepungen, så er der måske også noget, der motiverer dig som chauffør.